Klar på en kæmpe dag, chat. Det bliver så f***ing nice. Jeg glæder mig. Totalt i orden musiksmag, det er det. Kan du se kameraet op ved vinduet, så man kan se dem hoppe? Jeg har taget Jellstream-telefonen med, så og jeg er faktisk her foran mig på min skærm. Jeg har så ikke lige bindet min tastatur på nogen måde, skal jeg sige. Ja. Og min kamera er faktisk rigtig lille. Det er den feed, Red Bull de sender ud på deres stream. Den har jeg fået lov til at kunne rebroadcast her på min stream med lyd og det hele. Så det er f***ing gangster. Og udover det, så kommer jeg også til at i Jellstream. I kender det. Jeg tager telefonen med. Jeg hopper rundt og f***er lidt rundt. Det kommer jeg også til. Så vi får rigtig mulighed for det. Lige nu er det jo ikke startet nu. De starter først 13.30. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at tage et league game, inden vi skulle ud og have det vildt. Så hvor lang tid er Red Bull Cliff Diving? Jamen jeg tror, det er indtil klokken sådan noget 17 eller sådan noget, kunne jeg forestille mig. Men jeg kunne godt tænke mig at tage et league game, chat. Skal vi lige tage et game? Faktisk, vi kører ind i game nu. Er de ved at hoppe? Jeg tror, det er. Men vi kører lige game engang, så begynder vi i Elstream, tænker jeg. Hvorfor bliver du ikke til i morgen og drikker dig i hegnet? Tja, det har jeg aldrig sagt, jeg ikke skal. Er det autofokus der, det er? Skal lige, vi har faktisk fået et game her, chat. Så jeg skal lige, hvordan kommer jeg ud af gamet? Får lov til det? Gør ikke. Sådan der. Tag 5 bulls med ned og give dem ud. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om jeg må. Det tror jeg godt, jeg må. Du har ikke købt. Det er f***ing rigtigt, mand. Pis. Det er fordi, jeg lige skulle have styr på stream og alt det der. Hvor blankbrillerne de er i tasken? De er offer. Der er en, der hopper nu, tror jeg. Sindssygt nok. Pro League spiller det rigtigt. Kunne være sygt, hvis du kunne sætte kameraet hen til vinduet, hvis det er muligt. Det kan jeg desværre ikke. Nej, det kan jeg ikke. Men det jeg kan gøre, det er, at jeg kan tage Jellstream med, og så kan vi gå helt ned til fronten og se, folk, der hopper i. Og chat, vi har fået lov til at komme op på taget. Vi skal streame f***ing fra taget og se folk, der hopper ud. Så vi går lys operan. Kan du lave det til en permanent tilstand og streame derfra? Ja, vi skal da bare streame i studiet. Faktisk, jeg ved det. Minions er der. Hopper han her? Han hopper. Er det godt? Du mister din farm. Har du fået skuddet? Den der hopper der. Ligesom jeg skal lige. Vi mister XP'en, chat. Det er fordi, Red Bull lige vil have en optagelse af, at den hopper ud bagved. Samtidig med, at jeg står og snakker med chatten, fordi det ser sejt ud. Hvorfor er der også to her, mand? Good. Så er det fandme gaming-tid. Ja, ja! Det er tid på Mookie Bar! Vi chiller, mand. Vi tager lige et game-chat, og så chiller vi sgu med noget. Så skal vi el-stream også. Pakker paller, og jeg tænker på dig, ja. Dig, ja. Det er tid på co-op-slager. Paller, og jeg tænker på dig, ja. Og så Vester, do you have hangovers? Jeg siger jer, chat. Jeg har aldrig mødt en pige, som er mere i fucking front mode. Jeg var lige på Håni i går sammen med Esther og Balder, fordi min kammerat Emil spiller derinde. Og vel at mærke, vi har gratis alkohol. Alligevel så kommer fru Nordmand der med sin fucking olieskejs og går op og fronter bartenderen og siger, jeg skal have 6 sambuca shots. Som ellers bartenderen så. Altså 6 sambuca shots koster det samme som 10. Så skal jeg have 10. Lidt Rahim i ørerne. Et game lol. Sidder i operan og chiller gamer. Life is good. TNS den. Så mangler du bare en kone. Ja. Både og. Altså, jeg skal lov til at være en drenge også, chat. Sådan det. Nej, jeg fucking stunnet, mand. Forfærdeligt. Jeg tror faktisk, Esther, if you want... actually, this area is actually open. So if you wanna see the thing today, but you also have hangover, so I don't know. Altså, jeg føler lidt, de får ret meget sut, dem her. Så det ved jeg sgu ikke lige meget, hvor meget de gør. Jamen altså, de turneringen, eller udspringskvalifikation... Altså, det hele det starter kl. 13.30 officielt. Men jeg ved sgu ikke lige, om det er forsinket eller hvad det er. Benjamin Jams. Benny Jamsen i albumen er brutal. Jeg har ikke fået det hørt endnu. Det er jo hyggeligt, hvor hurtigt man bliver addicted til det spil. Det er nice. Chat, det er nye tider. Det er League of Legends og LoL, mand. Jeg er vildt lidt blevet til sønder, mand. Det er ikke godt. Du tager ikke springe fra den vip, chat. Jeg var oppe på den i går. Helt galt. Og jeg har Balder med os, og vi er i gang med at optage den vildeste vlog, I nogensinde har set. Der kommer til at være smæk på. Der var god smæk på Yo Johnny-vloggen, men jeg føler fandme, at den har potentiale til at være langt vildere. Nej. Ja da, lol. Altså chat, jeg lover jer, der er ikke nogen, der vil have callet, at i 2022 sidder Jax f***ing og streamer lol for operan af. Altså vildt vedkommende tro på nisser. De prøver godt nok på mig, dem der. Sætter du stream på? Jeg har fået feeden dernede frem, så vi har fuld kvalitets feed. Kom nu. Ja! Ja! Fine penge, du har der. Ja, den synes jeg, der er fint nok. Det bliver bedre og bedre, Jax. Folk er ringe. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Ej, det er fordi, vi spiller det der, spiller blind pick, tror jeg, det hedder. Nej. Det er f***ing løgn, Nå ja. Prøv at bruge F på ham, der den ene, han forsvandt så godt nok lige. Altså, er det bare fordi, de er sure på mig op? Jeg føler, at lige ved at dræbe 2. Er det bare hele holdet der på mig? Og der er en chat, der sagde, at jeg skulle bruge strike break, og nu prøver jeg at tage det i stedet for. Du har 3 levels højere end ham. Ja, jeg ved det godt. Men det er fordi, han prøver, jeg ved ikke lige, han prøver på. Kommer hans teammate, det er godt det her. Jeg skal bare lige væk. Hallo, jeg skulle derude for cirkel, mand. Så, Dr. Rufus. Hvorfor er der 2 efter mig, mand? Altså, jeg har nok lidt HP. Ej, hold nu op med den der fucking dødsring der. Nej, det er fint. Nu recaller jeg lige. Tømmer hele bakken. Ej, ved jeg, jeg skal faktisk lige ud og fight lidt her engang. F*** dig, mand. Kom her, doktor. Hvad? Nå, jeg laggede. Hallo? Er vi streamer stadig, chat? Er vi stadig live? Jeg er forvirret. Jeg mistede lige forbindelse der, tror jeg. Jamen, vi er back nu, ikke også? Så I det der, mand? Jeg var lige ved at dø. Åh, jeg kom i øjet.
af Red Bull. Han er level 13, ham der. Spændende. Hvorfor er du det? Okay, lad lige være med det. Lad det lige være. Hvad sker der for ham der? Hvorfor er han så god? Active, vi ice him. Jamen, det var lige præcis det, jeg ikke skulle bruge jo. Ej, anti. Jeg prøver ikke f***ing active. You think you want me one? Jamen, hvad helvede? Hvorfor fanden er Dynamo f***mund er jo level 13? Hvad fanden sker der? Og så smitter der lidt. Jeg kan slet ikke se en skid. Jeg har så meget glans. Det er ham der f***mund igen. Hvorfor kan han teleport så meget? Ej, hvor en OP ham der. Hvad sker der? Hvordan kan han blive ved med at TP? Jeg kan sgu da kun dash en gang, mand. Kata player, mand. Det der er det kraftede med en Kata player. Han er da helt væk på et eller andet. Kan du se at streame hoppe ud? Det gør jeg. Jeg kommer til at være på taget. Jeg kommer til at hoppe derned. Vi spiller lige det game færdig, og så går vi ud og yellowstreamer det. Vi skal da ikke sidde her game hele dagen. Don't want me one. No chance. Watch me. Hun har 22 kills. Hvad forudskår der? Så altså, man kan sige, hvis jeg tilder tilstrækkeligt meget af det spil her, så har jeg en mulighed for at hoppe ud på 27 meters højde, uden at dø af det. Så du ved, hvis man lige skyder med nogle aggressioner. Det er fucking løgn. Ja tak, diabetes. Du blev udspillet. Jeg tager snart en spiller, det helt sikkert. Jeg skal ud med de aggressioner her. Altså, tæt, jeg siger bare, at vi kom hjem fra byen tidligt i går. I can't watch this. Balder, han gik legit hen til 4 politibetjente i går og spurgte, om de vil have noget ost. Han var så stiv. Hold op. Hold op med det! Hold op med det! Jeg troede sgu da, han døde af F'en. De muffen er så clueless. Ult, jeg troede sgu da, min Ignite, den nakkede ham. Men jeg kan godt mærke, at jeg skal stole lidt for lidt på de der ting der. Actually clueless. Why do you still have your R after single fight, Jax? I'm hangover. My brain doesn't function the way it's supposed to. Okay. Jeg var altså begyndt at snakke akademisk engelsk, efter at have spillet League med... Level 16! Det er mærkeligt, forbindelsen den driller så meget i dag. Boss down AP, det med AdWatch. Min far kan ikke lide techno. Men jeg svæver, det er det eneste, jeg kan tænke på. Jeg pakker mine knæklys og tager væk nu. For jeg vil bare have techno. Efter ham. Det her gameplay må være challenger. Jeg siger bare, når søndagen kommer hjem, så er den anden challenger streamer på dansk Twitch. Sådan kommer til at mene, at rage så meget og slår det i kæm. Ja, det er true. Yes, was joking. Definitely challenge him. Thank you. I appreciate the kind words. Så er det måske senere. Ikke lige nu, men måske senere. Det kan være, der er også en anden dag. Ikke? Også en anden dag. I'm hungover and toxic today. Ja. Yeah. Så er det, som det plejer. Vil du være lyst til, chat? Vi har faktisk... Kan jeg lige se, om vi har feeden her? Ja, jeg er på sær, chat. Det er endnu vildere. Ja, det er styrtet ned frem. Der er godt nok lidt, en lille smule delay på, men det går nok.